snakker om det tid til at gøre noget, at penge ikke giver sig selv, så vi må give hvad vi har fået. Men det er let at læne lemmerne tilbage i stolen og give videre sulte nød, børne død og ingen skole. Vores sympati er ikke længere på det højeste, når vores indtægt kun går til vores egen fornøjelse. En verdensorganisation kæmper kun for en nation og falder selv, fordi de tror at det er for sent at redde nogen. Men det er ikke dig der ligger på en gade og ikke kommer i skole og få rent vand og mad. På mange måder er det kun os selv som vi snyder, når vi en sammenligning med unge i Afrika antyder. Men vi får nok først at høre hvordan deres liv lyder, når vi sidder sultne på røven og stiger i en skyder.